Nå, selvom det er lidt svært, så bliver vi nødt til at sige farvel til Kai Tiritiri. Jeg tror, Karoline, hun sidder fast. Og vi kører ned mod Saint-Anne. En lille sø, som vi har fået anbefalet af de lokale. Vi er nede ved Saint-Arno, og her var der selvfølgelig lige en både halløj i vandet. Og jeg ved ikke, hvorfor de spiller sækkepibe. Meget specielt. Så er vi på vej mod Blenheim. Det er det her Brancott Estate her. Det skal vi have smagt lidt på, for det kørte vi forbi lidt tidligere i eftermiddag. Øj, så skal vi lige have fokuseret igen. Kom så, kamera. Og det er meget frit. Skal vi lige have i langsomt gennemmelde. Hvad var det? Hvad sagde du? Står du i køkkenet? Nej! Brand new feeling. Ja, ja, god mad her. Ja. Jamen skål på det. Skål.
Øj. Nej, den er dejlig. Klassisk gewürztraminer.